Hej, jeg hedder Michael og arbejder med informationssikkerhed i selvstyret. Derfor er der nogle, der kalder mig for Digitali Michaeli. Jeg vil invitere dig indenfor i mit lille projekt Bedre informationssikkerhed i selvstyret. Du skal med, fordi også din medvirken er vigtig. Dette indslag handler om kodeord. Bruger du navne på forskellige sprog, ligner det at finde et vandmolekyle i vandet på en teske. Bruger du ordbøger på forskellige sprog, ligner det at finde vandmolekylet i en dyb tallerken. Men bruger du et konstrueret tilfældigt kodeord, skal han finde det i alt vand på jordkloden. Så stor er forskellen. Når du skal bruge et konstrueret kodeord, behøver du ikke til at starte med at kunne huske det. Du skal bare kunne rekonstruere det, så du let kan finde frem til det igen. Redskaberne skal bare være lige ved hånden. Du kan lave det igen og igen, lige til det sidder i fingrene. Processen hedder indlæring og udlæring.